Hej, nu vil jeg lave noget sundt aftensmad. Vi starter med at vaske alle grøntsagerne. Den mængde af grøntsager, som vi skal bruge, så det bliver ren. Jeg har lige sat varme på min pande. Jeg har fået skåret mine champignoner, og det vil jeg putte på panden. Når man steger champignoner, så har det ikke nogen betydning, om panden er kold eller varm, når man starter med at stege det. Nu vil jeg gerne stege de her kyllingfileter. Og det er meget vigtigt, at de kommer på en varm, varm pande med olie. De her de er meget tabtige, og når man putter det på en varm pande, så får den en skal. Så beholder den helt tabten inden i sig, så bliver det meget tabtigt. Inden jeg putter det på stegepanden, så putter jeg lidt salt og peber på, så det giver lidt eftersmag. Det næste, jeg vil lave, det er æggemassen. Når jeg har puttet alle mine æg ned i, så putter jeg også salt og peber. Og nu vil jeg da sætte varme på til at bruge disse æggene. Jeg bruger det her olie, synes det smager meget godt. Så blev jeg færdig. Jeg synes, den ser lidt kedelig ud. Derfor vil jeg gerne peppe den lidt op. Prøver jeg en portion mandler og lidt sursød sovs. Angående med mine mandler, så vil jeg hakke dem. Og lad os se det færdige resultat. Mange tak for at I så med. Jeg håber I kan lide videoen, og hvis I kan lide min video, så like den.